Danmark er et lille land, men vi er også et rigt land. Vi har en stærk økonomi og en stor velfærdsstat. Har du nogensinde tænkt over hvorfor? En vigtig del af forklaringen er vores stærke eksport. Faktisk udgør eksporten 55% af vores bruttonationalprodukt. Og den skaber arbejdspladser. Faktisk rigtig mange arbejdspladser. 850.000 arbejdspladser er knyttet til eksporten. Verden er altså vigtig for Danmark. Vores økonomi bliver i høj grad påvirket af, hvad der sker i andre lande. Det gælder også, når der opstår kriser. Oliekrise, finanskrise og ja, coronakrise. Du skal vælge Global Studieretningen på HHX, hvis du vil vide mere om verden og Danmarks rolle i verden. Hvorfor stiger den økonomiske vækst i Kina? Hvorfor eskalerer uligheden i USA? Hvad sker der med Brexit? Hvorfor valgte amerikanerne Donald Trump som præsident? Hvad er de økonomiske forklaringer på det? Og hvilken betydning har det for Danmark? Vælg Global Linjen, så er du godt klædt på, både til fremtidens studieliv og arbejdsliv.